hævninger, skaber hæver, kører og så videre. Hele tiden pres imellem hver boldene og under spillet. Hele tiden er der bag. Og så op med humøret. Vi skal have det op med et højt humør. Der skal vi helst ikke. So we are live. Lad os prøve at gøre, hvad vi aftalte sidste gang. Lærer hun har den i timeout mellem sættene og så videre, ikke også? Altså. Ellers så er det Jeg skal nok sige til det. Ja, ellers så er det Bremer sæt, du kører. Yes. Okay. Dem der er ude på bænken, hjælp til at holde jer varme hele tiden, ikke også? Yes. Let's go. Okay. Yes. Let's go. En bold ad gangen, gutter. Kom videre, ikke også? Kom nu! 1, 2, 3! Nummer skin. Let's go, Lasse. Y'all ready for this? Okay, I pull up. Up about the after party. Do the thing. Okay, good match. Come on, come on, come on, hey, hey, hey! Come on, come on, come on, come on, come on, come on! Skal du 11 eller 14? 11. Okay. Ja, jeg ved godt, det. Mine tal, det Er det en kravtær? Come on, come on, come on. Okay, let's go. It's going down for real. Begynder. Hvad så? We are live. Skål, boys. Ind og have det sjovt. Ind og spille noget god bold her. Yes! Let's go! Drenge, ind og snakke sammen, så kører vi den her, ikke også? Yes. Kom nu! 1, 2, 3! Jeg tror, du var en blå. Bitch. Hey, de ligger og ruller rundt. Theo, ham. Hvem sagde det? Du sagde det. Oh shit, jeg kommer til at råbe ind i den så meget. Og vi cutter det i der, boys. Vi cutter det. Virker det overhovedet? But what? Ja, det kan. Det blinker. Pulser grønt. Kig der den, kig der den. Come on! Come on, come on, come on! Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Jeg tror, han har sat os forkert. Eller hvad? Nej, måske ikke. Ja. Har du sat mig ned på baglinjen? We good? We good? We good? I was nervous. Vi går ud tape. Oh shit! He's clean. He's clean. Boys. Den sidste søndag i kirken. Okay, boys. Jeg hæver frem her. Center for hurtigt. Fint. Mig. Ned. Okay. Hey, 2, 3! Han kan ikke gøre noget helt om bagfra. Andet end halvgratis bold. Altså. Hæver bagud. Jeg starter her, ja. Svæv, boys. Hæver tilbage. Svæv. Gå, godt. Fint op. Bum. Jeppa! Over blokken. 1, 2, 3! Shit.
1, 2, 3. Sorry, boys. Ja. Set up back. Float. Kom til os. Back. Jeg har. Okay. 2, 3. Nu er Philip varm. Ja. Du fylder foran, jeg har bag dig. Come on now. Masser. Jeg var nødt til at tage den for højt sidst. Let's go, boys. Let's go. Noget foran dig. Kom igen. Hurtigt. Bagud. Ja, fint. Okay. Det er fint. Hey, 2, 3. Lad os lige få alle sammen samlet, ikke? Ja. Stor opmærksomhed op med forsvar. Godt fuldt med, boys. Nice follow. Hæver tilbage. Ja, tak. Kom igen, boys. Kom igen. 1, 2, 3. Okay, boys, vi skal lige alle sammen fokusere lidt her, ikke? Next. Det er center. Svæv. Pas på linjen. Pas på hård linje. Fylder midt her. Hæver tilbage. Svæv. Bom. 1, 2, 3. Let's go, Bauer. Nej. Egentlig. Nej, det gør jeg ikke. Det er for søs. Okay, kom igen. Saven lidt ned. Fokus. 1, 2, 3. Vær slet ned i saven nu, ikke? Saven lidt ned. Næste saven. Nu. Fyld højre. Andy, fyld højre. Svæv. Go. Foran. Go. Fint. 1, 2, 3. Bare batten. Ryk lige hen. Sikker på den første, så bliver jeg med. Ja, præcis. Hvis du bare venter. Ja, hvis du venter, så løber jeg i pipen. Go. Good touch. Wow. Eppa! Let's go, boys. 1, 2, 3. Let's go, Nikita. Kom herover. Rolig. Hæver fremme her, boys. Kan for meget, center for lidt. Tæt. Ja, kom nu. 1, 2, 3. Good serve. Let's go, boys. It's not full. Kom her. Ja, tak. Hæver fremme. Ja, tak. Så her. Boom. Klar. Efter! Come on! 1, 2, 3. Godt fuldt med. Drenge, vær klar, der rykker også. Den kan godt komme over første. Jeg er bare fast. Den kommer her. Jeg aflyser selv. Hæver fremme. Let's try. Out. Go up, fint op. God fight, Andy. 1, 2, 3. Kom igen. Ja.
Hæv fremme. Svæv. Out. Ja bare. Okay. 1, 2, 3. Let's go. Sammen, Philip. Ja, 3. Ja. Fint op. Helt over. Go. Nice. Go! Det er fint. Det er fint spil. Det er fint spil. 1, 2, 3. Nice follows, boys. Mos herud. Sammen, jeg tager. Set up front. Ja, bare. Okay. 1, 2, 3. Vi tager spillet, de tager fangene, boys. Ja, tak. Eppa! 1, 2, 3! Fortsæt der, fortsæt der. Ja, tak. Ja. Du klarer det op bag mig. Oppa! Kom nu! 1, 2, 3! Shut it down, badum. Sammelding, sammelding. Det er fint. Okay. Nice calls. Okay. Go fight, go fight. 1, 2, 3! Fint så. Ja. Følg med her. Lille svæv. Go. Med. Eppa! 1, 2, 3! Wide, wide, wide. Go. Ah. Kom igen, kom igen. Kom igen. Nice one. Næste bold, næste bold. 1, 2, 3! Long float, long float, long float. Hæv tilbage. Lang svæv her, ja tak. Go, go. Foran. Bum, bum. Bum, bum. Come on. 1, 2, 3! Let's go. Nice run. Godt trukket. Mål? Ja, sorry. Måler? La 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 ba ba. Hæv tilbage. Bananen. Det er meget, skal have den der. Kommer derfra. Hey, 2, 3! Kom så! Altså. Du har bag Nygaard. Hamid, svæv. Go, go, go! Det er for nemt, Philip. Det er for nemt. Godt slået. 1, 2, 3! Sammen blå svæv. Hæver tilbage. Ah. Foran. Go, go. Boys, get out of it. Get out of it.
Ja, det 2, 3. Philip. Med pipe. Samme svæv. Sæt dig back. Her. Ja. Kom. Jeg snakker. Over. Boys. Ned her. Stille og roligt. Ja. Men fortsæt det her sted. Vi bliver nødt til sikring, ikke også? I er klar. 1, 2, 3. Op på tæerne. Kom så, gutter. Nikita. Block in. Pull it in. Away from pin. Samme svæv. Her. Ja. Nice kill. Sådan. 1, 2, 3. Vi er videre, boys. Vi er videre. Hæv tilbage. Kom igen. 1, 2, 3. Så har vi lige stille og roligt dem. Simpel sav. Hæv fremme. Go. Fint. Tæt. Ud. Indad. Go. Jaha! Fint lagt. Center. Ja, far! Du skal være med på linjen der. 1, 2, 3. Nikita, good block. Ja, her. Helt ud. Kom her. Hæv fremme! Kom igen, godt lukket. Rigtig godt lukket. 2, 3. Ja. Boys, blodsvæv. Kommer ikke langt. Jeg fylder foran her. Ja, tak Philip. Svæv. Drenge, bare fordi den går over, så skal vi ikke gå i stå, ikke også? Kom nu! 1, 2, 3. Hold det, boys. Let's go. Go. Kom igen. Brian. 1, 2, 3. Jeg har den her, boys. Det er samme svæv. Hæver fremme. Ja. Og touched. Igen. Fint. Kom igen. Ned. Ja, bare. Kom nu. 1, 2, 3. Sådan. Tak, Brian. Jeg er med ud igen. Hæv fremme her. God serv. Godt. Helt ud. Ja, godt set, Nico. Smuk, mand. 1, 2, 3. God blok, Philip. Nej. Fortsæt ham der. Nygaard står fucking skarpt dernede. Come on, boys! Sådan her. Det er venstre. Philip. Ja. Free! Ja, god touch! Hey, 2, 3! Han kan. Nej, kom videre. Stop! Mos her. Hey! Okay, vi fik den. Bauer, vi fik den. Get your ass.
tak. That's one. Jeg har... God serve, tæt. Ja, godt fuld! Ind. Ja, Mås! Kom nu! Hey, 2! God serve. Godt fuld, Mås. Godt fuld med. Hey! El juego! Gutter, vores humør, det skal vi altså lige have oppe i gear. Vi behøver ikke at stå hen med mugen, hvis der er, vi tager 1 eller 2 eller 3 bold. Og sige, at vi går videre med næste bold. Ikke? Og så snakke sammen derinde i modtagningen. Blokaderne, ryk dem 20 cm indad. Der er meget få gange, hvor de står på linjen. Når de gør, jeg har noget. Ja. Nygaard, han står fucking skarpt dernede. Og den sidste ting, koncentrer nu i den serve her. Ja, tak. Når vi er nede og serve, så koncentrerer vi. har 8 sekunder i den serve, ikke? Gider ikke helt sikkert fejl, kom nu. Kom, boys. Kom så. Kom så, drenge! Hey, 2! Tak for tilliden. Skål. Big man with a plan. Og tag over. Og fokus på i modtagningen her, det er ikke så svært. Følg mig helt ude. Ja. God serve. White. Ja, godt set. Kom der. Kom for det. Hey, 2! Skål, boys. Når han kommer så langt ud, så lad være med at gå op i blokken. Chancen for, at han lopper den er højere. Selvom han, indtil videre tonser han, men så bliver der sådan nogle kurvebolde. Gode dæk, nemmere dæk. Samme her, hæver fremme! Fint serve. Right. Det er godt fuld. Hey, 2! God serve. Det er tough. Hæver fremme! Kom float. Ja, replay. Hey, 2! Kom her! Ja, tak. Low, fast, float. Hæver frem. Linje. Ja, tak. Hey, 2! Rigtig fornuftigt. Philip her. Ja, tak. Det er fair, det er godt løb. Det er fair. Godt slået ellers. Jeg er oppe på center nu. Come on, big guy. Dernede. Hey, 2! Hæver tilbage, lille svæv. Ind og have et Svæv med. navn på, dreng. Kort svæv her. Nygaard har linjen. Hæver tilbage. Gå. Med. Ja. Det virker. Hey, 2! Sorry. Hey, 2! Det er lidt spændende. Helt unødvendigt. Lang svæv her. Par bag dig. Hæver tilbage. Go. For. Follow. Fint lagt. Fint.
1, 2, 3. Mus. Hans venstre. Samme bold her. Samme sav. Hæver tilbage. Go. Bagud. Fint lagt, fint lagt. Hey, 2, 3. Andy, you naughty, naughty. You call it in the sound. Hæver tilbage. Fint serve. Go, go, go! Fint header. Nice cover. Nygaard. Det er godt lukket. Det er godt lukket. Lille hul. Hey, 2, 3. Lille svæv, hæver tilbage. Har. Godt lagt. Go. Follow, follow, follow. Go. Boys, de vinder på blokken her. Vi skal udenom den. Næste. Rigtig fint første sæt, boys. 3. Rigtig fint spil, boys. Det er det sidste, der mangler. Oh. Thank you. Det var din. Thank you. Godt spillet. Det er bedste mening. Det er bedste mening. Boys. Brian snakker. Samme personer på banen. Koncentrer jer ned i den her sav hernede, ikke også? I modtagning, så tag et skridt ind. De er jo ikke svære, så I kan godt tage den op med fingrene, hvis der er, ikke også? Ikke? Og så bliv ved med at tro på jer selv og på holdet som helhed, ikke også? Snakke sammen imellem boldene. Lige få diskuteret, hvad skal vi gøre for at gøre et eller andet bedre? Er der et eller andet, vi skal ud med, eller et eller andet? Så ud med det, ikke også? Kom bare med det, Lasse. Blokken ligger højt hele vejen rundt. Se om vi kan enten skarpere eller swipe. Altså hvis I kan sigte efter fingrene. Knække nogle fingre. For min skyld, ingen problemer. Ikke jeres egen. Lop nogle bolde. Det virker tydeligvis, at de gjorde det en gang. Altså. Og den synes jeg også var lidt led. Den var også lidt led. Der er blok på alle angreb nu. Der er blok, så det bliver nødt til at spille. Vi kan ikke bare slå igen. Over, forbi, ind i og ud. Ikke ind i og ind. Helst. Men vi Foretrukket. kan også være klar i sikring. Ja, for helvede. Vi skal være klar på de brede, fordi mange af dem swiper. Så løber de hele vejen over til Nygaard fra min side af, for eksempel. Vi skal være klar på, at den kommer hårdt ned igen. Det er fucking nice, at vi mødes på midten. Altså, der er ikke nogen, der skynder det. Det er god tid. Træk vejret. Ikke kigge hinanden i øjnene. Boys, det er et rigtig, rigtig pænt spil, vi spiller, når vi har gang i det. Så får vi nogle upser, vi har nogle dårlige serve, vi har nogle modtagninger, der går i. Det er lige meget. Nu er vi 0-0 igen. Vi får for. Men vi spiller godt i forsvaret. Spiller så smukt. Så prøv bare, altså serven er virkelig bare over med. Kast dem over. Fuldstændig. Vi kommer til at tabe bolden. 100%. Det er en del af spillet. Vinder igen. Kom on, boys! 1, 2, 2! 1, 2, trav. Touch me. His funny little demands. Touch me. His request. Touch me harder. Let's go, boys. Er jeg ikke med? Jo. Du er lige der, hvor du skal være.
Come on, boys. From the beginning. Let's go. Let's get it. Kom on, 3 først. Så float. Hæver tilbage. Altså. Kort. Aflys. Fint justeret. Go, go. Med. Ja! Nice, nice, nice. Hey, 2, 3. Godt fuldt med, Philip. Jeg er på den, så bare fucking pisse med helvede til. Hvis du føler dig stresset af en blok, så bare ind på den og ud. God serv, god serv. Tæt. Du har den næste gang. Hey, 2, 3. Næste gang. Så er du klar på den. Lang float, boys. Her. Go. Come here, boys. It's a long and low float. Yes, sir. Let's go. Get this next one. I take. It's fine. Hey, 2, 3, next ball. Med bukket. Sammen. Hæv tilbage. Out. Ja, bare! Reset. Nu er vi i gang, ikke? Hey, 2, 3. Oh my god. Det floats. Hey, 2, 3. Lige her. Hver gang. Ja. Lille svæv, hæver tilbage. Go. Foran. Fint. Hey! Godt trukket, Nygaard. Hey, 2, 3. Det er most sav. Sav. Let's go. Hæver tilbage. Godt tak. God mand. Go. Godt snakket. Fint. Godt lagt. Tæt. Det er godt hentet, Nygaard. Det er tough. 2, 3. Boys, så er vi ude af nettet her. Så. Svæv. Go. Foran. Nice up. Helt ud. Lille dobbelt. Nej, det er ind, mand. Jeg får den helt hen. 2, 3. Væk fra linjen. Åben. Boys, let's go. Good on her. Hæver fremme, lille svæv. Kommer på Nygaard. Ind med fingrene her. Nice. Free. Nice. Foran. Go. Fint løbet, boys. Hey, 2, 3. Det er fint presset, det er fint slået. Du har linjen. Her. Jo, det er bare. Ja, just det. Bum. Ja! Ja, jeg vil det godt. Lucky break. Get it. 2, 3. Good kill, good force. Du ikke får hævninger. Du får trække ud og sikre, fordi jeg kan ikke nå på. Jo. Ja.
Svæv. Foran. 5. 1, 2, 3. Jeg trækker skridt foran dig her. Godt fyldt langt. Samme svæv. Hæver frem. Kom. Ja. Kom on, Nico. 1, 2, 3. Vi skal ned og køre det, vi kan, boys. Og du trækker kort på den der, Ja. så kan jeg også meget bedre med bagom. Ja. Men så løber jeg bare ikke pipe. Ja, naturligt. Men så kan vi lave afløb, eller ved pipe. Det er op til dig. Jeg fylder Ja. Ja, tak. God serv. Kommer. Out! Score, boys. Nice follow. Kom nu med her. 1, 2, 3. Ind og vær højlytte. Ind og larm. Go. Den er god, når jeg saver. Sorry. 1, 2, 3. mig. Jeg træder lige et skridt fremad. Så er jeg udad. Ja. Lille svæv, hæver frem. Kommer simpelt. Go. Foran. Boys, we're giving them away. 2, 3. En fra blokken, Nikita. You got this. Kør sammen her. Philip, noget højde på ham. Noget højde på. Hæver fremme. Lille sav. Go. Ja. Follow. Get ready. Godt. Pipe, foran. Ja! Kom nu! Nice, Nikita. 1, 2, 3. Let's go, boys. Get out of it. Nikita. Yes, sir. Oh, wait. Ja, tak. Helt ud. Hvad var det? Man lige på linjen. Det er tough. Det er som det er. Det er fint fuldt. Bare bliv der. Jeg skal bare trække mig længere ind. Prøv det. Nej, godt. Let's go, boys. 1, 2, 3. Lang svæv. Go. Han spiller den sikkert, han spiller den klogt. 2, 3, vi skal være med at være på den. No, det var igen. Ja, det var ikke ude af det. Samme sav. Ja, tak, Philip. Kort. Fint op. Godt lagt. Ja! Get out. Godt fold. 1, 2, 3. Det er godt komme ud, Andy. Kør en. Nej, her, ja. Jeg aflyser. Go. Vi tager lige en reset der. 1, 2, 3. Sammen, Philip. Sammen. Ja. Lille svæv. Hør tilbage. Med. Touch, ja! Kom on. 1, 2, 3. I said it. Let's go, boys.
Get in, boys. Ja, Philip. Ja, tak. Godt husket. Ja! Yeah! Godt husket, Andy. Hey, 2, 3, kom nu, Nygaard. You're here. Oh, smart. Her, Philip. Ja, tak. De spiller usædvanligt, så lad os prøve at holde den her. Midt. Fint. Tag sammen. Kom igen. Nice fight. Hey, 2, 3. Oh, shit. Long. Fingers, boys. Hæver tilbage. Han er kun væk fra sig. 1, 2, 3. Ind på hans venstre. Venstre for ham, Mos. Venstre. Jeg fylder kort. Fint lagt. Ja. Get out. 1, 2, 3. Yeah! No touch! Go! B! Go! Oh! Fint snakket. Hey! Yeah! Can't hide that. 1, 2, 3! Hey, 2, 3! Fuck sake. Blod på dig, Andy. Ja. Den kommer lige der, hvor du står. Hvis ikke kortere. Fylder bedre. Go. Ja! Let's go. 1, 2, 3! Ja. Let's go, boys. Kom nu. Ja, tak. Fint. Hoppa! Med foran. Fint. Hey! Hey, 2, 3, let's go. Hoppa. Fortsæt her, boys. Let's go next. Har vi hæver tilbage, boys. Hæver tilbage. Ind og hver. God serve. Ja. Godt lagt. It's only 13. Du skal ikke køre backspikes på. Skal jeg ind der? På modtagning eller på hævningen? Nej. Nikita, line or hard? Lang svæv. Go. No. Boys, det er modtagningerne her. Nej, det er god fight, boys. Det er modtagningerne, vi skal have op, boys. Det er det eneste. 3. Det er det eneste, der mangler, boys. Skridt fremad, skridt tilbage. Ja.
Samme svæv. Hæv frem. Kælder vi. 1, 2, 3. Højs. Så roligt. Kom igen. Oh! Sorry, Nikita. Nice shot. Free. Out! Get in, boys! Come on! Hey, 2, 2! Jeg står stille den her gang. Ja. That's tough. God serve, Nico. 1, 2, 3. Come on. Let's go. Hæv frem her. God serve. God mand. Fint lagt, fint tænkt. Oh. Hey! Godt fuld med, boys. Godt snakket. Trev. Come on, boys. Fint serve. Tæt. Out! Yeah, boys! Come on! Hey! 2, 2! Kom nu! Godt fuld med, boys! Hvis han får vurderne, så prøv bare at tage et skridt tilbage. Så prøv at sige til Nico, at vi skal komme frem, fordi det kommer meget sådan der. Kommer også. Hvis ikke, så er det nok. Ja. Go. Så snakker. God bold. Hvor lang! Gå hen. Det er godt fuldt, Nico. 1, 2, 3. Så bare tag det mindre stille og roligt. Lille tur. Kom og mærke det. Svæv. Ind. Yeah! There you go, boy! There you go! 1, 2, 3! That's it. You're good. Let's go, boys. Kom her. Ja, god melding. Ja. 9 fremme. Der er 3. Hør fremme. Ja, tak. 13%. 5 for meget. 5 for meget ude på kanten her. 7 på. 8 på backen. Eppa! On 8. 1, 2, 3. Let's go. 6 more. Sammen. Hæver fremme. 13%. 5 på kant. 8 på backen. 5 for meget. Hæver fremme. Go! Det er jo lige god fight, boys. Godt, rigtig godt scramble. Vi bliver nødt til at vende blokken indad. Fordi de tuser den hele tiden. God lyd. 1, 2, 3. Ja, tak. 5 for stadig meget. Hæver fremme. Lang svæv. Go. 2. Keep. Og lift. Nice. 1, 2, 3. Smart, bro. Skål. Lidt på. Hæv fremme.
God mand. Hurtigt. Free. Helt ud. Fint lagt. Ja! Ned. Det er godt lagt. 1, 2, 3. Good play, boys. Lucky break. Sammen. Ah. 1, 2, 3. Prøv lige, det var den første bold, jeg kan gå ret i. Fuck, du er god. You're welcome, boys. You're welcome. Så du uden All me. Sat på roulette her, okay? Her. Tæt. Appa! Get in! 1, 2, 3. Let's go. Get in, Nico. Get in, boys. Hey! Serious! Come on now. Glem. Bare blok. Ja, tak. Hør tilbage. Nej, også. Et. Fint. Tæt. Og lukket. Gratis! Og slet ikke så gratis. Og jeg kan heller ikke nå. Nej. 1, 2, 3. Det er far. Vi har den næste. Han sigter bredt på dem på pipesen. Lang her. Fylder kort. Long. Snakket. Kommer ikke tæt på nettet. 1, 2, 3. Fint spil. Skål. Sammen. Back, boys. Long. Fylder her. Med. Ja! Gå. Ja, nu går! Ude! 2, 3. Shake your hand. Åh! Let's go. Give me Så. that. Fint. Out! Ja, okay. Yes. Jeg ved det. Jeg prøvede det. Jeg tror, det er Peters. What is you doing, boy? My god, det er formålet med en pinch-server, det der. Tak for det. I got you. Let's go. Jeg løber lige ud til det. What the? Pas på døren, Nygaard. De deler IQ sammen, vi skal lige. Jeg snakker ondt om dig. På mikrofon.
Nice one. Jeg må hellere gå over og kigge hende. Med en note. Ja. Alle modtager. Ja. Fuldstændig. Jeg laver bare en lille spring. Ikke noget sygt svæv. Og bare ligge. Ja, i samme opstilling. Ja, tak. Jeg også den anden vej. Ja, det skal helt sikkert. Altså, blød svæv, det kan du ikke. Hvis I går ned, Nu så stiller jeg ned, så står I stille, og så ligger jeg bare en bold over. Vi tager alt for meget. Og vi er alt for gode til det. Vi er røvgode til at save, ikke også? Vi dipper savene igennem. Men så er der de der saver på udkant. Og så tager vi den stille og roligt. Jeg kender det. Næste bold. Så der er stående svæv på nummer 8, ikke? Gør vi her. Kom nu. Kom nu! Hey, 2, 3! Bag. Der hvor vi mister dig. Grunden til, at Nygaard siger op med humøret, det er fordi, du begynder at være stille. Jamen, det er fordi, at så... Ind og være sur. Ja. Bare på os. Jamen, det er fordi, så får jeg at vide af Andy, at jeg ikke skal være sur. Nå. Og så siger han sådan, bare sådan, kom igen, dreng. Og sådan, så prøver jeg lidt det. Så længe du kigger på os, mens du siger det. Jeg lover, så... Men boys, bare ind her. Fokuser, ikke? Ny bold. Jeg tror bare, lad os tage det som fokus. Næste bold. I må bare ikke tro, at jeg er sur, når jeg ikke siger noget. Nej. I må ikke tro, at jeg ikke siger Du går og pisse sur hele tiden, det lover jeg dig. Det lover jeg dig ikke. Hver gang du ikke siger noget, du er sur, så begynder du at snakke, så er du okay. Nu er du sur igen. Jeg kan love jer, at vi har næste bold. Vi skal bare lige have en modtælling op, så vi kan slå lidt på igen, ikke? Det kan vi godt lide. De blokker mig ikke. Ellers begynder at ligge noget alternativt inde på. Altså løben til, løben... Ja. Men lad os gøre den her. De blokker mig ikke, fordi de ved godt, at jeg ikke får det. Jo. Men hvis den så kommer tæt på, så ligger han der hver gang. Ja, god lyd. Løb, boys. Løb noget alternativt. Men vi kører sådan her. Det er helt okay. Jeg tør i munden. Auga! Ja, det er Hit it from the bottom now, we. Foran derhenne, ikke? 5 foran op. Ja tak. Starter her fremme her. Højt center, slår den venstre. Sorry. Fint. Lidt mindre. Go! Hey! Fint scramble. Lidt mere kontrol, boys. 1, 2, 3! Lucky. Sorry. Jeg troede, det var min første, så jeg sendte bare direkte over til dig. Vi har høje blok derhenne, Altså. så vi er ikke færdige. Bred. Hey, 2, 3! Var den imellem jer eller under? Nikita, Okay. skal der komme der igen? He's gonna come. He's gonna what now? Snakket. Yep. Safe. 2. Ja, tak. Den svævede rigtig meget på linjen. Hey, 2, 3! Svæv, lang. Andy lang. Foran. 2. Ja.
go, Nico. 1, 2, 3. Ja, det var postkasse. Pinball. Det er tight-øvning, det der, mand. Det er ikke mere tight, det der. Nej, jeg elsker det. Altså, så begynder vi at sige, at de kan tage den. Jeg føler, at vi går stå til den der over. Altså, på deres måde. Let's go. Ja, tak. Ah. To, 3. Nico. Jeg har her. Hæver tilbage. Go. Foran. Bagom. Go. Fint. Det er godt. Eppa! 1, 2, 3. Så. Ja, Bauer! Ja! Ja! Nice, lige der! 1, 2, 3! Nice, Bauer. Så Nico. Husk, hvis den kommer til centret der, ikke? Så træk frem den, ikke? Ja! 1, 2, 3! Er der ikke også hæver bagud der? Hæver bagfra! Fint serve. Først 3. Godt nået, Nygaard. Yeah! Fucking scramble, boy. 2, 3! Men Nygaard, det er helt rigtigt, det der. Det er helt rigtigt. Ja, men boys, det er den rigtige vej. Det er rigtig kommunikation, det der. Money. Yeah, you're right. 1, 2, 3! De står begge bare. Det er Lasse, der skal have den. Okay, det er mig. Guys, timer. Gutter, jeres verbale kommunikation derinde, det er bare godt. Og det skal I altså blive ved med derinde, ikke også? Det er det her, I vinder på nu. Det var skide godt at få med det her Nyborg, ikke også? Det roser ikke. Det var hemmeligt. Videre! Jeg har ikke mere at sige. Så hvis der er nogen, der har noget, så kom endelig med det. Jeg ser ikke, jeg kan få de næste bolde ud på en kant eller pipe. Som udgangspunkt. Jeg tror, den er god. Det er aldrig sådan her, Lasse. 1, 2, 3! Philip, hvis du er så... jeg prøver at fylde flade mere ud, så det ligner, du hæver kanten. Så jeg vil gerne have pipen her. Ja tak. Ej, det er fint. Næste bold. Go! Med. Prank. 1, 2, 3! Cardis! Jeg skal nok fjerne mig. Det er fint. Jeg var bare... Andy. Jeg nåede bare ikke lige væk fra forsvaret. Nej. Når vi har den, så sikre bagfra. Sikre linjen. Okay. I vores Nikita-angreb. Fordi
Nej, jeg sikrer ind i midten, fordi jeg løber alligevel her. Jeg løber en pipe. Sorry. Jeg står stille nu. Jeg er på vej tilbage. Så, 3. Næste gang vi servetræner, så vader jeg ind foran dig hver gang. Lyssværv her. Lyssværv, hæver fremme. Svæv, stående. Go, ja! Ja. 1, 2, 3! Men du skal nok lige sige det til mig igen, fordi det er vaner, at jeg står der. Ja. Bare skubbe mig ud af. Oh, shit. What up? It's your boy. Skinny Peens. Kom her. Hør frem nu. 8-13. Ja! My boy. 2, 3. Sorry. It's you. Same. It's you. Nikita, it's yours. Let's go. Kom her, Philip. Du skal midten. Det er 13-8 her. Luk... Hvad ved du? Philip. Åben linje på 8'eren. 1, 2, 3. Never mind. 5 frem her. Svæv! Go. 11. Nice try. 1, 2, 3. Samme sav. Ja tak. God melding. God melding, Philip. Hey, 2, 3. Super godt kørt. Lucky. Vi får blokken på Lucky den her. break. Ja. Han står der, hvis jeg hæver til bagvej der. Jeg står frem. Gør mig helt ud. Gør, hvis I kan stik. Hvis I føler det. Kør på. Hæver frem, 5 og 13. Ny! Så mig. Kom nu. Hey, 2, 3, kom nu. Smukt lagt. Bare sammen helt ud. Ja. God melding. Skal til venstre så. Jeg prøver at se, om jeg kan fodre dig lidt. Ja, det er fint. Helt ud. Godt hit. Godt sted. Er det rigtigt? Er du? 1, 2, 3. Ja, tak. Soft. Hæver frem. Kom. Ny. Ja. Dang, Nygaard. Hey, 2, 3. Du skal vide. Nygaard, det slot drop der, det blev filmet. Go. Kom igen, boys. Okay, så igen. Rigtig tænker. Refresh her. Næste bold. Den kommer hårdt. Bold. Den kommer sådan lidt medium hårdt på banen, ikke? Hvad så? Kom så. 1, 2, 3. Samme sav. Svæv. Ja. Nice read.
1, 2, 3. Her. Åh! Fint noget, fint noget, fint noget. Ja. Tak, Eddie. 1, 2, 3. Altså, enten. Ja, det er... Ja, her. God man. 1, 2, 3. Det er det seam der. Det er en ondt seam. Ja, godt tempo. 1, 2, 3. Igen, boys. Det er ærgerligt. Det er godt break, det er godt break. Så det skal godt have været den anden. Lidt svæv med her. Gå, gå. Kom noget. Godt fået, Mos. Godt fået. 1, 2, 3. Hey, 2, 3. Jeg vil gerne lave savetræning næste gang. Lang, Andy. Første gang. Hæver tilbage. Bagud. I told you. Hey, 2, 3. Jeg skal bare røre ved dig. Det der. Oh. Sorry. Hey, 2, 3. Ja, den tager jeg på min kamp. Bauer. Hver gang han har slået, så har det været den vej. That's it. Godt snakket. Ny blok. Lower block. Lower block. Block is low. En svæv. Aha. God til udskiftning. 1, 2, 3. Så prøver jeg at rykke. Den der lige kom ind etteren, fordi det var ikke særlig godt, det var bare med. Så jeg prøver bare, fordi så kan det være, at den bare lopper den over. Ja. Så jeg prøver bare at trække frem. Ja. Åh! Sådan det. Det er som om, at vi ikke rammer en fucking skid. 1, 2, 3. Vi bliver ved med at kæmpe derinde, ikke? Good position, Nikita. Lille svæv, lille svæv. Hæver frem. Svæv. Gå. Det er godt set. Kom igen, boys. Kom igen. Kom igen, næste bold, ikke? 1, 2, 3. Nice try. Så et skridt. Skridt bagud.
Sammen. Lille top. Kommer langt. Ah. Go, go, go! Det er godt modtaget, Philip. Det er godt modtaget. Trev. Bauer. Slå dem ud af, hvis du kan. Samme top. Samme sav. Aha. B. Free, free. Go, go, go. Foran. Der. Hey, to. Bum, bum. Altså. De har, hverken af dem har set den. Godt. Go! Med! Free! Aflys. Gratis! Kort. Med! Det er godt tænkt, Philip. Hold det med. 1, 2, 3! Næste bold! Philip! Her. Altså, hæver foran, ikke? Fem får meget ud på kamp. Kom så. Come on, boys! Let's go! 1, 2, 3! Godt lagt. Det var fucking smukt. Den er jeg glad for. Nice. Der var i hvert fald ikke nogen blok. Ja, med den her. God melding. Helt ud. Jeg snakker. Godt. Helt ud. Yeah, come on! 1, 2, 3! That's it. Den ligger rigtig fint. Lidt tæt. Helt ud. Go! Rigtig fin tusch, boys. Rigtig fin tusch. Kom igen. Bold. Hey, 2, 3! Jeg er glad for at vinde omtøj, det kan jeg. Det er en ny svæv. Ny sav her. Ny sav. Stående. Ha. Ja. 2, 3! Hvad skal vi blive bedre til? Vi har stået hæver foran. Ja tak. Sats her nu, går. Tæt. Ærgerligt. Kom igen, Mus. 1, 2, 3! Okay, du vil ikke have, jeg trækker ind? Vi går. Nej. Jeg går her. Out! 1, 2, 3! Haha! Næste bold, ikke? Den lort. 1, 2, 3! Jeg stod stille. Lang.
Her, lang her. Ja. Gå. Bagud. Hernede. 1, 2, 3. Stå. Gracias. No. Big man. +3 carry capacity. Oh. Det er sådan, vi skal løbe slides. Hvad? Det er sådan, vi skal løbe slides. Hvordan? Den jeg fik på 41. Ja. Gutter, vi skal lige have saven helt op og køre igen. Det vil sige sikker sav til at starte med, og så kan man presse sin egen sav lidt. Du må meget gerne pinse mig igen. Ja, men det kan også godt være, at vi gør det. Og gutter, de nu ved derinde også. Du er fucking stille. På det spil, vi gør. Jeg prøver, okay. Glemmer, at der er der står med. Blokaden ligger jo fint op. Skal vi sige noget til dig, når du går ned og saver? Eller skal vi lade det? Nej, jeg ved det godt. Jeg ved det fucking lort i dag. Men ellers så sig til, hvad vi kan gøre for at hjælpe. Ja. Hvis det bare er en reminder om at få den ind, eller et eller andet, så sig til. Som man siger. Vi får bolden igen, også. Det skal vi lige huske. Altså, der går ikke lang tid, før jeg begynder at gå undersave. Undersave, man. Nej, lad være med at tænke for meget. Det er en sav ad gangen. Det laver en bord. Okay. Så det der med at prøve at sætte for meget på saverne. Men de rammer savene ind, så vi skal bare tage dem. Ja, vi skal bare tage over. Ja, præcis. Det er lidt for crazy. Og Lasse, så er det stående sted. Det prøvede jeg. Tydeligvis. Der er både sekunder i brug. Eller underhånd. Ja. Jo. Og så må du bygge op. Tre gode save, så må jeg lege. Mindst. Du må faktisk så må jeg lege. Vi skal faktisk bare over, Lasse. Ja. Fortsætter. Hvordan er Let's go. Ligesom i anden sæt, hvor vi bare kører over H2, ikke? Hvor vi modtager. Let's go, boys. Let's go. God lyd på derinde, ikke? Lad os Kom nu, guys. 1, 2, 3! Jeg er lige ved at være der, hvor min stemme den er god. Let's go. Yo, mama. It's good. It's nice. Your mama's hot. Your mama. Always watch it. Always. Let's go, boys. Let's get it. Let's get it. Same setters in. Let's get this bread. Vi er klar. Hvad siger du? Ja. Stadig stående svæv. Hæver tilbage. Med. Det er fint. Hey, 2, 3. Same float, boys. Go. Oj. Helt ud. Let's go! Hey, 2, 3. De sender stor mand på det. Ja. God modtag. Jeg sætter her. Vi har 12 Hæver tilbage. 5 for meget, måske. Kom igen. Hey, 2, 3. Næste her. Okay. Det kan ikke være vanvittigt. Lang, boys. Long.
Jeg har kort. Aha! Fint. Godt lagt. Fint forsøg. Med. Go fight, boys. Go fight. 1, 2, 3. Godt hentet. Samme serve, jeg har. Før kort. Med. Hey, 2, 3. Ja! Det er det, Mos. Godt hold i den side. Godt hold i den side. Det var ikke nettet. 1, 2, 3. Endelig på dig. Philip. Pipe spiller en side. Ja, tak. Go. Pipe. Go. Ja! Kom nu! 1, 2, 3. Why use many words when few do trick? Så. Kom igen. Jeg glemmer håndledet, boys. Derfor er jeg ikke hævet til 1, 2, 3. Mom found the snooze sock. Fylder langt midt. Hæver fremme. Har langt midt. Og lagt. Hey! Hey! 2, 3. Med pipe. Ude hos Nikita foran. Jeg rykkede mig ikke. Nej, jeg prøver noget farligt. Det skal jeg lade være med. Sorry, boys. Hey, 2, 3. Lille svæv. Følger med. Go. Pipe. Ja. Jeg sparede det over min tær. Hey, 2, 3. Er det okay? Det var lige akillescenen, var det ikke? Er det okay at løbe hen foran sådan der, hvis jeg er hurtig? Hvis du kan komme ud, ja. Ellers så stopper jeg bare ned. Stop. Det er rigtig fint lagt til. Sorry igen. Helvede. Kom igen. Good serve. Hey, 2, 3. You gotta be what? You gotta be. Bauer har kort i forlang. Hæv frem. Helt ud. 2. Tæt. Godt hentet. Nice cover. Ind.
Godt lagt. Fint, fint, fint. Gå. Mød. Stærk, guys. 1, 2, 3. Godt spil. Kom nu. Sådan her. Ja. Ja, kom med. Vent. Ja. Wow. 2. Ellers var den ud alligevel. 1, 2, 3. Kom nu, drenge. Fortsæt dig. Fokus her. Jeg satser på sådan her. Så vi rummer nu. Ikke? Gå for kill. Kill her på blok. Kill på blok. Ja. Ja, så var den ude alligevel, men den tager vi. Vi tager den. Håndbold. Se. 1, 2, 3. Kom igen. Kom nu, drenge. Tag den bare en gang til. Kill i blok. Kill i blok. Jeg er her. Free. Gå. Ja. 2. Jo, gratis. Ja. Put it away. Loose. 1, 2, 3. Smukt spil. Wow. Der var sammen her. Kill i blok. Ja, tak. Kill på blok, okay? Så. Kom nu! 1, 2, 3. Kom nu, boys. Hvad lavede du? Ja, lige skal vi. Kom med nu. God med, helt ud. Go! Du brugte din krop, det er rigtigt. Det er da fint. 1, 2, 3. Godt fuldt med ellers. Ej, billet. 1, 2, 3. Next one. Han saver med det samme. I got short. Okay, you go. It's alright. Det er godt spil her. 1, 2, 3. Godt set. Good read, boys. On you go. Yes. Run, boy. 1, 2, 3. Let's go. Jeg ser out på sådan noget. Det er fandme rødt. Du manifesterede det. Det var fordi, du sagde out. 12 og 5 for meget. Hey. No touch. Han ser 1, 2, 3.
Løb en 41. Sammelding. Philip. Ja. Tæt. Ah, det er fint. Ned. Nu siger du til Philip, at nu siger til Philip, at Philip lige siger til dommeren, at de gerne må kigge efter overtråd. Eller er det derfor, vi skal passe på den, ikke? Nej, sig det til Philip selv. 1, 2, 3. Okay. Sammelding her, Philip. Easy. Sammelding. Gå. Hey, Lucky. Hvor er den? Der ligger det inde ved siden af. Udenom dig, tror Hey! 2, 3. Når det ikke er 5'eren, så kan I sagtens åbne. Her bukke. Lang bold. Ja. Let's go! Det er fair play for dig. Hey, 2, 3. Whose turn is it? Who that boy? Who him is? I'm him. Let's go. Vi spurgte i den her. Hæver tilbage! 14 center! Ja, det er fint. God touch! Sukker! Sukkerbold! En ny hæver, mand! Sammen med jer! Hæver tilbage! 12 på kanten, 14 på centeren! Dejligt, Peter! Go! Godt for. Næste her, næste blokke, kom! Kom igen, Nygaard! Næste Nygaard! Reset her, kom! Ny bold! Vend på centeren. Det går langsomt. Vand på Få der lyd centeren. på herinde! Vand på centeren. 13 på Fucking center, 12 på kant! Hæver tilbage! Blød serv. Go! Godt snakket. 2! Ja! Bare. God blok, gutter! Kom igen! Jeg tror, de har set, at vi har virket nogle gange, mand. Hæver tilbage! 13 på center! Go! 2. Godt spillet. Klar. God mand at hæve på. Dang. 2. Good it. Fint op. Lige op. Pak væk. Kom. Snakke! Center. Go! Nej, ja tak. Ej! Vi har 5 mand inden i 2 kampe. Hvorfor klumper vi sådan her? Go fight, boys. Næste gutter. Hør tilbage. 13 på center. 12 på kant. 8 på Birk. Let's go, boys. Godt fået. 2. Ja!
God mand at slå på!